because American spinner. Yeah. American? No. Den spinner, fordi den godt kan lide jer. Du er sjovt, at I kravler op i hovedet på mig. Ja. Det ved jeg ikke. Det er en fransk flødekarmel. Vil du have med en flødekarmel? Har du også en til Malle, Thomas? Ja, men jeg vil gerne spise. Er det lakrids? Nej. Nej, det er chokolade, det her. Noget vi fik til kaffen. Jeg ved ikke, hvad der er på den der. Ej, Tom, du kalde. Hoppe på. Men det er bare fordi, jeg kan ikke så godt tåle katten, men jeg synes, du er meget sød, skat. Thomas. Jeg bliver lidt syg, når jeg er på kattehår, men jeg kan jo altså rigtig godt lide den. Så skal jeg bare tage en allergipille først. Og det har jeg ikke lige gjort. Nej. Den var ellers sød. Det er sjovt. Jamen, det er sjovt, for alle katte elsker mig. Ej, og problemet er, hvis ikke jeg tager en allergipille, så kan jeg mærke det flere timer efter. Jamen, far kan godt tåle kat. Det er kun mig, der ikke kan. Nå, men den er lidt sød. Ja, katten kan godt lide mig. Ja, det er rigtigt. Åh, hvad er det? Ej, prøv lige at sidde stille. Det er den mindste larve, jeg har set. Det er derude for den skov der. Ej, sidde lige stille. Den kravler så sjovt på dig. Ej, det er da altså sjovt, larve. Du bliver lige siddende, Thomas, for det er altså meget underholdende at se på. Den går vildt sjovt, men sådan en har bare ikke lyst til, at jeg har fået ned ad nakken, da vi gik ud på Hammershus. Det har du. Åh, ej, det kan jeg da godt se. Den går sådan her, Thomas. Ja. Ej, det er sjovt. Tror du, det bliver en sommerfugl? Mm. Lige lidt. Prøv at holde din finger stille. Mm. Ja, det er altså virkelig en speciel måde at gå på, hva'? Prøv at se, Malle, hvordan den går. Ligesom en tegnefilm. Som den har ben foran og bagved, ikke? Men ligesom sådan en tegnefilm. Ja. Du ser sådan en larve, der går. Malle, se lige, hvordan den larve, den går på fars finger. Det er lidt sjovt, ikke? Jeg vil helst ikke have den i kaffen, så vil du ikke være sød og lægge den et sted på et blad. Der er nogle blade bagved, du kan sætte den på. Pigerne er mere travlt med katten, tror jeg. Og så er det, fordi den godt kan lide dig. Den holder godt fast. Du tror, du skal sætte den af på bladet, skat. Vi er gode ved dyrene. Og hvor katten? Nå. Og vi sidder stadigvæk her ved pandekagehuset. Tror du snart cykelløbet er ved at være over? Så kan det være, at vi bedre kan komme igennem byen, jo. Det er ved at være over, faktisk. Ja. Ej, jeg kan høre, der er nogen, der får overrækkelse af præmier. Ja, målfeltet. Jamen, kan I høre, der er nogen, der får præmier nu? Der er nogen, der råber og skal. Jeg tror, nogen får præmier. Er du ved at lære Malle, hvordan hun skal lukke hunden, Sofia? Det er glas. Det er virkelig en spændende butik. Så fryser I da ikke af mørene, hva'? Det ligner en hundekis. Må jeg se din huske? Så kan vi gå videre. Mamma, jeg troede, det var en pink. Prøv at se, den der halske, hvis du skyder single, Thomas. Den er ikke sødt. Åh, hvad er den sød. Hej, lille fugl. Åh, hvad er den dog tarp, Thomas? Isvafler. Ja. Der ligger mange iskiosker her. Vi er stadigvæk her ved Gudhjem, og der ligger havnen. Er det Gudhjem Havn, hedder den vel? Ja, og færgen til Christiansø. Og færgen til Christiansø, men i dag er der ikke noget sejlads på grund af vejret, står der. Så, men vi skal finde et sted, hvor vi kan finde noget fisk, en lokal ret her fra Bornholm. Så det prøver vi lige at finde ud af. Kom, Sofia. Det her også skal. Hvor det må gerne lave med en hue. Åh, hvor er du sød, skat. Ej, det blæser lidt, men det går nok. Jeg tror, jeg venter lidt med huen, måske senere. Jeg tror, vi kan spise der, det hedder. Det er sådan noget røgeri herinde, hvor vi kan få noget stik. Hvad hedder det? Sild? Jeg tror, det hedder. Så kan I få noget andet mad. I kan nok ikke lide fisk, vel? Så nu sidder vi lige herinde på et hyggeligt sted, hvor vi skal have røget ål, og Thomas skal have stegt sild. Det er sådan et meget, meget hyggeligt sted, hvor der er sådan lidt lokal bornholmsk specialitetsret, man kan vælge. Wow, hvor ser det godt ud. Vi skulle bare dele sådan en portion her, ikke?
Men hvad er det der? Jeg tager lige vores magiske sten, vi har købt. Og jeg har fået røg. Ål, hvor ser det godt. Prøv lige at slippe dit glas, skat. Ej, du har fået hvad? Saltstegte sild med løg. Men det er jo også en bornholmsk specialitet. Ja, ikke? Vi kan godt lide at få noget herfra, der er lokalt. Jeg skal. Og jeg har fået røgål. Nej, vi købte ikke mere i forretningen, vel? Magiske sten og så øreringen. Hvad siger du, hvor gafter så er der her? Og Malle, hvad købte du mere inde i forretningen? Det her er morgen. Vil du lige vise din øring, Malle? Jeg har fundet. Ja, den har de set. Var det hyggeligt, han? Ja, men den har de også set. De mangler lige at se Malles øring. Og vi har fået et lille kors sølvvær. Ja, hvad ser du ringe? Det skal lige vende rigtigt. Wow. Sådan her vender det faktisk. Se. Jeg vender den lige op. Hvad siger du, skat? At det skal vende sådan, at de er sådan her. De er flotte. Det var også billigt, var 29 kroner. Så siger jeg lige hej hej. Hej, tak for det. Og der kan I se færgen til Christiansø. Og vi er lige vandet at spise frokost. Og købe sådan en hue til Holly, som er Maja Sofia har på. Bare en anden figur. Og prøv nu lige at se det her idylliske Café Rosa. Det er en café og et konditori, altså et bæreri. Ej, hvad er det? Det er altså et hyggeligt hus. Jeg synes, det er så idyllisk. Hvad var det, du sagde, huset minder dig? Rasmus Klopp. Pandekagehus. Ja, men det er et prikkerne, der. Nå ja. Ja, men det er virkelig idyllisk. Er det ikke bare sødt? Skal vi ikke prøve at gå derind? Gå bare foran. I forvejen hedder det. Jeg er simpelthen til at gå ind og kigge i det idylliske lille bæreri, hvad der er derinde. Det er så sødt. Jeg elsker sådan nogle helt specielle søde hus. Det kan jeg godt lide. Ser der hyggeligt ud med musik og alt muligt. Så kan man købe noget her. Malle, vi skal jo finde det, de kalder en krøllebølleis. Tror du, det er en krøllebølleis? Nej. Åh, så er den altså stor, det ved jeg ikke. Der står Apollo Special. Vi skal jo prøve at finde en krøllebølleis. Det skulle være Bornholms specialitetsis. Er det ikke noget med det? Vi prøver at gå derind, ikke? Jo. Jamen, Sofie, prøv at gå ind og se, om vi kan købe en is. Og hvad der er for nogle is herinde. Der er et iskilt der. Ej, hvad er der fint herinde. Wow, der er fint. Se med slik, Thomas. Ej, der er jo en helt slik butik herinde. Amalie og Sofie. Åh, flødekarameller. Ej, se stolene, Thomas. Vi kan sidde her og spise. Ej, jeg er så nødt til at lige se den her slikbutik. Mor, jeg vil ikke have is, jeg vil have slik. Vil du have slik? Vil du smage? Hvad er du valgt, Malle? Hvad for noget is? Det er chokolade, kugler, og så har jeg valgt flødeskum og syltetøj. Åh, den ser altså lækker ud. Ja, så lækker det. Det er så lækker det. Og sukker. Så altså, vi lægger dig på sin stolen, Thomas. Ja, det ligner sådan en vaffelis. Ligner du er cool med det er meget sødt. Må jeg se, hvad du fik? Fik du en gul? Prøv at se, hvor fjollet den er. Ja, så skal du også prøve. Og du skal tage 2 kroner. Hvad siger du? Jeg håber ikke, du får den samme. Jeg har prøvet at få den. Eller sende den. Så skal du dreje til, Malle. Jeg håber, jeg fik over.
Bare tæt. Så kommer den. Hvad fik du den af? Det er fodbold. Den er blå. Det er fodbold. Den er da sej. Ej, vi skal altså også op og kigge på den slikbutik der. Har du blandet den til Holly? Ja, så tror jeg, hun bliver glad. Jeg har blandet hele den. Okay, nu tror jeg heller ikke, du kan have mere af din slikpose. Og hvad har du blandet? Sofia. Hvor meget har jeg blandet? Har jeg blandet mere end mig? Jeg tror, jeg blandet rigeligt. Var du ikke på kur? Ej, jeg tror ikke, vi skal have mere slik eller is i dag. Tror jeg bestemt heller ikke. Nå, så tror jeg, vi skal gå lidt videre ud og komme ud og slikke butikken her.